Okay, jeg skal løse stykket ligningen med to ubekendte, som hedder x minus 3y er lige med 40, og 11x plus 4y er lige med 120. Det jeg gør, er, at jeg starter med den her ligning. Jeg bruger metoden substitution. Det er lige meget, hvilken ligning du starter med. Og jeg har valgt den her ligning, fordi jeg synes, den er lidt lettere. Så det jeg gør til at starte med, det er, at jeg rykker 4y på den anden side. Altså, stykket bliver til 11x er lige med 121 minus 4y. Derefter så dividerer jeg 11, så vi kan få x. Og så skal vi også dividere på den anden side. Altså det man gør på den ene side, skal man også gøre på den anden side. Så vi siger x er lige med 11 minus 0,3636y. Derefter så regner vi. Så stykket bliver til 11 minus 0,3636y minus 3y er lige med 40. Så rykker vi 11 over på den anden side, så vi siger 11 minus 3,3636y er lige med 40. Så siger vi minus 3,3636y er lige med 40 minus 11. Nu dividerer vi på begge sider med minus 3,3636. Så de her to går op med hinanden. Og så dividerer vi igen med 29, så finder vi frem til, at y er lige med minus 8,62. Da vi har fundet y, så kan vi godt sætte y ind i den anden ligning, for at få frem til x. Så vi siger, at x minus 3 gange minus 8,62 er lige med 40. Altså, det er y, så ser vi, i stedet for at der står y, så har vi lagt tallet, som vi har fået frem til y er, det sætter vi ind på den anden ligning. Så vi siger x plus 25,86 er lige med 40 her. Og så siger vi x er lige med 40 minus 25,86. Og derfra finder vi frem til, at x er lige med 14,14. Substitution-metoden er meget let. Man skal bare tage det trin for trin. Og derefter kan man finde stykket. Nu skal vi lave koefficientmetoden. Og så har vi det samme stykke igen. X minus 3y er lige med 40, og 11x plus 4y er lige med 121. Det man gør i koefficientmetoden er, at man skal gange, altså det jeg gør er, at jeg ganger, at jeg bliver nødt til at finde, jeg vil gerne have, at den her heroppe også hedder 11x. Så det jeg gør er, at jeg ganger det med 11. Så vi ganger med 11 på den første ligning, som er den her ligning, der er her. Sådan her. Så stykket bliver til 11x minus 33y er lige med 144. Altså jeg ganger med 11 her, her og her. Altså ganger med 11 på det her stykke, der er her. Og det nu, så tager vi de to ligninger og trækker dem fra hinanden. Så vi siger 11x minus 33y er lige med 440, og 11x plus 4y er lige med 121. Så trækker vi den fra hinanden. Så siger vi minus 37y er lige med 119. Så dividerer vi med minus 37 på begge sider, og derfra finder vi frem til, at y er lige med minus 8,62, som der også blev i den anden metode. Så gør vi, som vi gjorde før, at vi sætter y, så vi sætter minus 8,62 i stedet for y. Så stykket bliver til minus x er lige med 3 gange minus 8,62 er lige med 40. Så siger vi x plus 25,86 er lige med 40. Så siger vi x er lige med 40 minus 25,86. Og så derfra finder vi frem til, at x igen bliver 14,14. Nu har jeg lavet to metoder. Så mangler jeg den grafiske metode, som jeg gerne vil demonstrere for jer i GeoGebra. Det jeg starter med at gøre, er, at jeg i 2 sekunder, jeg ind på input, som er her, så sætter jeg min første ligning ind. Det her og det her. 2 sekunder, ja. Så skruer jeg det første ind. Og skal lige se, hvad det var. 2 sekunder. Så jeg siger, den første ligning, som er x
minus 3y er lige med 40. Den sætter jeg ind på GeoGebra. Så ser vi, x. 2 sekunder. Det var x minus 3y er lige med 40. X minus 3y er lige med 40. Derefter trykker vi Enter. Så kigger vi på den anden ligning, vi havde. Det var 11x plus 4y er lige med 121. Så siger vi 11x plus 11x plus 4y er lige med 120. Plus 4y er lige med 121. Enter. Så går vi ind her. Så jeg lige skal vise jer, hvad jeg gør. Så finder jeg, så trykker jeg på heroppe. Så skal jeg lige rykke den, så I kan se, hvad jeg laver. Så går jeg ind på vinkellinjen, der er 2 sekunder. Så går jeg ind på skærings, der hvor de skærer hinanden, for at finde ud af, hvor de skærer hinanden, hvad svaret er. Så trykker jeg på de her to på samme tid. Så kan jeg se, at x er lige med 14,14, fordi den ligger på x-aksen, og y er lige med minus 8,62. Så det svar, jeg har fået, giver det samme. Så jeg har gjort det rigtigt. Så siger jeg hej hej herfra.